de seneste årtier er forekomsten af diabetes type 2 steget markant i Danmark. I år 2012 skønnes der at være omkring 250.000 borgere med diabetes type 2, og man skønner, at tallet stiger med 20.000 per år. Udviklingen skyldes blandt andet genetik, overvægt og fysisk inaktivitet. I Helsingør Kommune er der tilbud om gratis forløbsprogram, der strækker sig over 12 uger. Forløbet henvender sig til type 2 diabetespatienter, der skønnes at have et øget behov for viden og redskaber til at leve et sundere liv med deres diabetes type 2 for at forebygge senkomplikationer og følgesygdomme. Kriterierne for deltagelsen er, at borgeren skal være fyldt 18, være bosiddende i Helsingør Kommune samt selv kan transportere sig til undervisningsstedet i Snekkersten. Forløbet styres af et tværprofessionelt sundhedsteam, som består af sygeplejersker, fysioterapeuter, kliniske diætister og rygestopsvejledere. Programmet danner grobund for en tværfaglig indsats, hvor det tydeligt ses, at kramfaktoren har indflydelse på forløbet. Forløbet tilbyder rygestopsvejledning, kostvejledning, fysisk træning og vejledning i håndtering af alkohol. Forløbet strækker sig som sagt over 12 uger med træning og undervisning, hvor alt dette foregår i dagtimerne imellem 8 til 14.30 i hverdagene. Det kan derfor diskuteres, om man ud fra et samfundsmæssigt perspektiv vil have mere gavn af at forebygge langt tidligere i sygdomsforløbet, da forløbets tidsrammer vil ekskludere de borgere, som fortsat er i arbejde. Ifølge resultaterne i undersøgelser af Diabetesforeningen viser det, at langt uddannede patienter med diabetes har 26% lavere risiko for tidlig død i forhold til kortuddannede. Undersøgelsen for Diabetesforeningen til at efterlyse en bred indsats med både mere fokus på generel forebyggelse og på at målrette indsatsen mere mod de patienter, som har det største behov. Dansk Sygeplejeråd er enig i, at undersøgelsen kræver handling og peger derfor på behovet for at styrke indsatsen allerede over for børn og unge. Nogle kommuner har forstærket fokus på at nedbringe overvægt hos børn allerede før de starter skole. For eksempel i Faaborg Midtfyns Kommune er der indført et ekstra besøg af sundhedsplejersken, som kommer forbi, når barnet er fyldt 3, til en snak om barnet og den øvrige families vaner om kost, motion og øvrig sundhed, hvilket allerede på nuværende tidspunkt har skabt gode resultater i forhold til at reducere antallet af overvægtige børn. I dag er cirka hver 10. barn overvægtig eller svær overvægtig, når de starter i skole, og derfor i øget risiko for at udvikle diabetes 2. Ifølge Diabetesforeningen får flere og flere børn og unge diagnosticeret type 2 diabetes. I Danmark blev der sidste år alene registreret 27 børn og unge under 18 år med type 2 diabetes. Undersøgelser viser endvidere, at unge, der har type 2 diabetes, får hurtige komplikationer til deres diabetes end voksne. Ifølge det amerikanske Center for Diabetes Control and Prevention i Atlanta og National Institute of Health er der en sammenhæng mellem børnenes type 2 diabetes og deres mødres sundhedstilstand under graviditeten. Her menes der, at hvis mor udvikler eventuelt graviditetsdiabetes eller er overvægtig under graviditeten, har barnet en højere risiko for at udvikle type 2 diabetes. Her er det dog uvist om at tale om genetisk disponering eller fortsat social arv. Ifølge børne- og ungesektion på Justin Diabetes Center i Boston udtaler de, at man meget klart kan sige, at type 2 diabetes hos børn og unge er anderledes sygdom end den man ser hos voksne. Den skal behandles mere intensivt på et tidligere tidspunkt. I USA får små børn diagnosticeret diabetes type 2. Den udvikling mener Diabetesforeningen også kan nå til Danmark, hvis ikke der handles nu. Over de seneste 10-20 år har man set en udvikling i USA, hvor der kommer flere og flere overvægtige børn og unge, og i dag har flere type 2 diabetes end type 1 diabetes. Her udtaler Thorsten Lauritsen, professor i almen medicin ved Aarhus Universitet og lægefaglig chefrådgiver i Diabetesforeningen. Vi plejer bare at halte 5-10 år efter i Danmark, så der er ingen tvivl om, at der kommer flere og flere børn med type 2 diabetes, hvis ikke vi forstår at indrette vores samfund på den rette måde. Tidligere beskrevet er forløbsprogram i Helsingør Kommune for de patienter, som har brug for viden og redskaber til at leve med deres diabetes 2 for at undgå eller udskyde komplikationer og følgesygdomme. Her kan så diskuteres, om interventioner skal implementeres hos børn og unge, som tidligere beskrevet, eller allerede hos ældre under graviditeten. Hvis man tager udgangspunkt i den patientgruppe, som Helsingør retter sig imod, kunne det tænkes, at dette ikke vil være en indsats, der vil nå så mange højder, som hvis man i stedet rettede indsatsen i at forebygge og sundhedsfremme på et langt tidligere tidspunkt, herunder inden patienten altså havde udviklet sin diabetes 2. Hvilket peger tilbage på, at implementering allerede skal ske hos børn og unge, eller endnu tydeligere hos forældre inden deres graviditet.